Og det her er så den græske modstand, de skal op i dag, Kasper Wiig. Og det kan jo godt vise sig at være fra begyndelsen en græsk fordel, at de møder dansk landshold, der er sat lidt anderledes sammen til lejligheden. Ja, selvom man på papiret siger, de danske spillere, der starter ind. Det, der har præsteret det tidligere om en måned, så kan det se helt anderledes ud. Vi håber, det ser helt anderledes ud søndag den 1. februar. I hvert fald er den sidste test. Og det var jo sådan set en meget god førstegangsoplevelse. Jeg har bolden her på den modsatte. Det er Grækenlands absolut 3 stærkeste spillere. Der kommer til scoring. Så er Mads Svane. God parade. Oj, der er angrebsfejl. Fremragende dækket af Frederik Bo Andersen taget ind foran. Ja, og det er den fart fra Mads Svane, de har læst til Kevin Møller. Og samarbejdet med forsvarsspilleren. Super. Og set så er Svane, der finder fuldstændig plads. Oj, det er en god scoring. Hvordan det samspil kommer til at fungere. Ja, fuldstændig lukket fra Kevin Møller. Snupper afslutning fra Chimpulas. Og så går det så stærkt op i den mod. Lad den det gå godt, og så fik han få minutter. Og i dag er det et helt anderledes billede, hvor han kommer ind fra start. Ui, gode græske detaljer. Chimpulas, der overrumpler det danske forsvar. Ja, spiller glemrende håndbold, for der går over Gisel, Magnus Landin, Simon Pytlik, Lasse Andersson, Emil Nielsen. Altså, det er jo næsten urimeligt for... Turnering. Og så videre, men jeg spillede godt sidste gang, jeg var inde. Ja, så en rigtig fin dansk boldomgang derinde ude hos. Det er også et par fra næste række hos Grækenland. Og der sker lidt med kvaliteten, når det er bredden, der skal i spillet. Boskos. Og Grækeren selv står også og siger, ja, det var det. Så du har ret, Jonas. Så får Jakobsen muligheden her i stedet. Og passerer Bukovinas. Så kommer der et græs modsvar fra under mål. Ja, Kirkelykke fortsætter ind i... Det er lidt noget rundt EM-runde. De er ikke kvalificeret. Røg ud i kvalifikationspulje med blandt andre Georg. Ja, i stedet til VM-playoff-kampe, der ligger i marts måned. Foskers, det var en stærk kop kaffe. Ja. Og det gjorde han med en scoring. Ja, det var flot. Turneringer. Nej, de er nemlig lige et skridt under. Den er lang. Hold. Den er lang, Kevin Møller. Ja, det her blev en stående variant. For mange skridt. Fløjte mod Mads Svane. Mihalidis. Og Grækenland på 10-7. Danske dommer. Og det er jo så billedet på Mads Svane, og det du også får med BSH-spilleren. Et teknisk fejl i det ene angreb. Den udkendelse fra Emil Nielsen. Ja, super stabil redning.
Første redning fra... Oj. Det koster en udvisning. Sakodidis. Alt for voldsom behandling af Niklas Kirkeløkke på stregen. Og det tog ikke mange sekunder for Danmark. Boskos på ny afvist. Ja. Kommer der markering for passivt spil igen. Boskos. Det bliver bredt, så det bliver også. Mensa. Svane. Teknisk fejl. Og Bukovinas mod top mål. Ej. Altså måske ikke verdens bedste håndboldkamp, men der har været 2 lyspunkter, synes jeg. Og det har været Svane og... Ja, der er angrebsfejl. Så det er deres førstegangsoplevelse sammen i en dansk landskamp. Det er ikke de helt store chancer, der bliver kreeret. Ligesom det sidste angreb, vi lige så, hvor Kirkeløkke tager et hopskud, der ikke rigtig er en chance. Altså, så bliver det lidt for tilfældigt. Det er svaret Boskos. Grækenland hænger bedre på nu. 12-9. Og Nikolaj Jacobsen har gået rundt med sit timeout-kort i hånden et stykke tid. Han var på vej op og aflevere det her. Så opstod der en mulighed. Og hans chance for at få spilminutter, det er jo rigtig fornuftigt at se, at han har scoret på sine 2 chancer indtil videre. Den fisker bagholdt. Og så får han måske en mulighed mere. Det gør han. Der er også en scoring mere fra Frederik Bo Andersen. Det er højrefløj, siger Kiel lige nu. At Frederik Bo Andersen foran Johan Hansen, fordi han starter i dag. Eller er det omvendt, fordi Johan Hansen kom ind mod Norge. Så sjovt taktisk spil, der foregår. Den ene træner tager timeout, og den anden laver en forsvarsjustering. Og så bliver det Mads Svane, der kommer på skud i stedet. 15-9. Ja, nu ser vi lidt af det. Render Emil Jacobsen igen. Det er... Kommer markering for passivt spil. Kirkeløkke. Mensa. Og plads til Frederik Bo Andersen. Der kvitterer med en ny scoring. Han taber Boskos. Lukas Jørgensen fanger det ikke igen. Det er en god redning af... For både tv-serierne, men også de 2 mandskaber, der er derinde. Sagde du fart, så kom Mads Svane, men han slår sig. Toskas, Panagiotou og Boskos. De 3 foretrukne hos Grækenland, der også afvikler 7-6. Og Toskas lige et skud fra den modsatte bakke, en mand i overtal. Det kunne være bedre. Mens Mads Svane bliver bundet op, så er der 10 sekunder tilbage. Her kommer Lasse Møller. Mensa meget bredt. Og med skud på halvleg i en lang periode. Ja, det er rigtigt, at det her med Gidsel pludselig skal have en plads, og han ikke er så stærk forsvarsmæssigt som han meget gerne vil have Mathias Gidsel med i kontrafasen. Han løber ned og dækker venstrefløj. Så han er livsfarlig i den. Og han gør kort proces. Ja, det gør han simpelthen overrasket målmanden ved bare at skyde med det samme. Ikke så tit man ser det, men dejligt, at han mestrer den detalje. Nej, det er godt. Der er ingenting andet end en scoring fra Johan Hansen. Store frustrationer hos grækerne, og det koster altså Boskos en udvisning for Borg. Stor fejl af Startis. Den er gratis for Magnus Saustrup. Begyndte at dække på den position, vi lige nu har hokser i, altså lidt fremskudt foran 3-meteren. Der kender han Saustrup, og Saustrup kender Kirkeløkke så godt, så det er spændende, hvad der skal ske.
skud. Kilias og kommer fra Grækenland, så skal man også kunne skyde sådan der. En bagspiller med et savnheltenavn. Der er kommet uorden i det danske forsvar. En rolle, ellers så kan det blive småt med minutter til ham, der starter på turneringen går. Ej, hvor er det smart, Gisle. Virkelig vendet på det tidspunkt. Lige et skridt foran det danske forsvar. Jeg kan godt se det, Lasse Møller til Johan Hansen. Ja, der er straffekast. Saustrup bliver løbet af. Magnus Sandin får ramt. Skudarmen, det koster. Det er en god redning af Kevin Møller. Ja, han holder den ind, Johan Hansen. En dejlig detalje. For lige netop det her skud, det benyttede han ofte for mange år tilbage. Lader som om han skyder hårdt, og så kommer der sådan en lille blop over armen på målvogteren. Så det han... Og så forbi en dansk undertal overstået. Der er angrebsfejl, der er... Og de får ikke takket Mathias Gisle. Så bliver det altså alvor. For med mindre der er et af de store hold, der dummer sig, så vil de 4... Kommer de straffekast til Grækenland, men så vil de 4... Er der en straffekastredning mere i Kevin Møller? Ja, han var ikke så langt væk, men det kom ikke i 2020. Der åbner mod Serbien, og Tyskland møder Østrig senere på aftenen. Det var meget, meget interessant opgør til at åbne EM på. Og straffekast igen. Det er klasse af Kevin Møller. Nej, der er straffekast igen. Ja, den gik så ikke den her gang. Afdækning i feltet. Og det bliver Magnus Landin igen. Med et meget, meget veludført straffekast, hvor vi færre straffekastskytter, faste straffekastskytter. Sådan er også i klubregi over tid med Mikkel Hansen og også Hans Lindbergs. Og så viste Mathias Gisle jo til VM sidste år, han faktisk også godt kan score på et straffekast. Ja, et spørgsmål er, om Nikolaj Jakobsen vil give ham de ekstra for alvor i fare. Flotte fejl mod Hoxer. Men der har også været nogle misforståelser, så det her er sådan set nogle vigtige minutter i den konstellation for. Gisle Saustrup med. Magnus Saustrup. Så der skal skyde. Ja, så går han bare den anden vej. Mathias Gisle. Den er igen. Nej, det er godt skud. Boskos. Forbragt Boskos. Deres bedste skytte op i en rigtig fin position. Han er jo irriteret over de her sløsede fejl, men det er altså meget normalt 10 minutter inden en EM-slutrunde starter. Der kom Gisle på løbeskud. 28-20. Og Saustrup var positioneret før. Ja, Saustrup havde måske ikke lige sin bedste minutter, som det har taget ud. Er væk fra dagens kamp. Gisle. Ud til Johan Hansen, og så smasker han den op i hjørnet til 29. Så hverken på det gode eller for det dårlige, så egentlig lidt et spørgsmål endnu. Og der kan vi jo lige tage det lavpraktiske om de 19 fra kamp til kamp, uden det koster udskiftning undervejs.
Dem har Danmark 5 stykker sag. Skulle der opstå skader, så kan man altså skifte 5 gange. 6 gange, undskyld, 2 gange i det indledende gruppespil. 2 gange i mellemrunden og 2 gange til finale. Der var en græker gennem feltet, og der var Kevin Møller, der får en god landskamp. Øj, der er straffekast. Og en udvisning. Lad skytten være. Ja, får altså et mål over for Magnus Landin. Ja, der er altså bud efter hjørnerne. Han når ind foran. Så er der teknisk fejl modsatte vej. Og en stor mulighed til Johan Hansen, der ikke svigter planer efter der var snestorm i lufthavnen her i Amsterdam. Aflyste en stribe af fly i slutningen af den her uge. Busafgang lige omkring klokken 16. Og så forventer man at være hjemme sådan midt på natten. Oj, den går rent ind til Kevin Møller, tror jeg. En dejlig dansk boldomgang, der ender ude hos Frederik Bo Andersen. Spil med Mathias Gidsel, som jo er så inde. Oj, Gidsel stjæler den her i undertal. Og bringer Danmark på 35. Undertal jo i øvrigt, fordi Kevin Møller talte den græske spiller ud af udvisningen før. Ja, det er meget godt smidt afsted, Lars Møller. Og det synes jeg bestemt også, at Mads Svane gør. Nu glemmer vi ham lige, fordi han kun var inde i første halvleg, men lavede både mål og en masse assist, så jeg vil sige 4 vinder i dag. Og en af dem havde vi altså her. Finurligt igen fra Johan Hansen. Vi så Frederik Bo Andersen sige i indledningen, at det var så vigtigt for ham. Over på chancerne. Lidt finurligt og sidst. Og der er sidste scoring. Danmark kan godt nå en til. Mathias Gidsel. Lasse Møller op til frit skud. Og så slutter Møller med... Ingen kom til skade, hverken fra grækerne, men heller ikke for Danmark. Og derfor så står Nikolaj Jarvesen med hele sin trup intakt til fredagens første kamp. Det var landskamp nummer 100.